Så er det været egentlig den 29. december 2025. Ja. Vi er lige ude på et mikroeventyr. Du kan kalde det mikroeventyr, når vi skal sove hos det. Jo, det er stadig en eventyr. Ude i Torup. Planen er at gå ud til Bøsted Rande. Nå, skal vi til restaurant? Ud til Hav. Og så gå en rundtur og så tilbage igen, og så lave noget aftensmad på bålpladsen der ved. Nu kommer til tryk på den. Ja, det gør jeg nok. Muted du nok. Jo, det er den der teleskop. Så nu har vi lidt kaffe med. Vi har ingen sovevej med os. Jeg har slæbt lidt droner og lidt grej med. Men nu skal vi snart have noget kaffe. Og noget du vil sige, den der i den der fine mikrofon. Nej. Så jeg skulle holde ind. Ja. Nå. Så er vi snart ude i Kystvejen. Så skal vi lige over så ned til Østerrande. Det er for koldt. Nej, man skal ikke undskylde det, hvis man laver det til YouTube, så skal det jo være fandme. Ja, helt vildt YouTube. Ja, det er det. Ja. Det er så Bøsted Rande, som vi kender det. Kuperet, tæt, fyrkrat dernede, den hele. Bågen her. Restaurant. Så man kan se ud over havet lige om lidt. Det var lige der. Det kan noget. Hold nu oppe her for trykket på optag. Det går godt. Nej, så er han rigtig boomer. Ja. Så. Jamen, så kan jeg lige prøve igen med den der noise cancelling blå knap på den her, om den virker bedre. Nå. Det er den til det blå der. Så bliver den grøn i lys her på den her. Okay, så kan vi jo prøve at se, om der er forskel på dem. Hvis du har på din og her på min. Jeps. Man kunne også måske bare holde mikrofonen lidt i lag. Man kunne også bare sætte den fast. Det er godt at have fået en ny gløv. Det er følge. Det er snestorm. Snestorm. Er du sikker på, at vi kommer op forbi den her? Og forbi hvad? Rand. Vi skal ikke forbi den. Vi kan komme over. Ja, der er en... Jo, det er i hvert fald. Der er en bro deroppe. Der er en bro. Du kan prøve at springe. Nej. Jo, lige der. Der kan du godt springe. Nej. Jeg kan kun have line med. Jamen, det kan godt se ud, som den bliver smallere derude, hvis du egentlig vil springe. Ja. Jeg skal nok lige filme, du gør. Hvad? Nej. Nå. Jeg tror helt. bøgerne derovre.
restaurant. Så har vi krydset kystvejen ude fra Østerrande og er på vej ind i landet igen. Så fik vi holdt pause herude for Erik Sande. Kaffepause, det var god. Nu skal vi til hjemme. Hvad er der? 3, 4, 5, 3? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Det er nok sådan noget. Op til bålpladsen, så skal vi se om der er noget brænde. Så skal vi lave nogle aftensmad. Så er vi tilbage ved bilen på shelterpladsen. Sidder lige og slapper af. Det er jeg gjort klar til at lave noget bål her. Solen er ved at gå ned. Så jeg har lige været ved at kløve lidt brænde derovre. Og skal lige sidde og hygge mig med at lave lidt sådan faderstiks her. Så forhåbentlig nemmere kan få ild i det. Og så skal vi da lave noget mad på bålet. Forhåbentlig. Ellers så skal vi bare hjem.